alaikum. Salam. Hvad er ligheden mellem en blandt en og en hund? Det er altså dumt, mand. På torsdag, der starter træningen på protese. Tillykke. Jeg kan kraftigt stejle mig bare op og stå på de sataner afsted igen. Kan vi tage det stille og roligt? Jeg er den samme, som jeg hele tiden har været. Vi skal bare lige vende os til det her. På udånding, kom. Var du sådan en gymnastiklærer eller hvad? Balletdanser. Balletdanser skulle da ikke tage så videre. Så kan du alle mulige syge ting med din krop. Får du billeder i hovedet? Måske. Jeg er begyndt at huske. Ikke noget sådan, der giver mening med sådan glimt. Jeg siger det meget almindeligt, ikke? Jeg vil bare ikke gerne, om jeg har lyst til at huske det, Jimmy. Kom op på de skide metalben og ned og skyde nogle flere talibaner. Er det meningen, jeg skal tilbage? Vi sender ikke hårdt såret tilbage, Thomas. Det er vildt fint, det du gør med Thomas. Der var ikke en skid, der troede på, at jeg ville kunne komme til at gå igen, vel? Skal ikke bare køre ud på vejen, så du kan få det her overstået? Dine fødder.